Yes, så ender der. Det har været ligeligt regnvejr. Overskyet regnvejr, så. Så jeg var ude og sad der smidt på min taske ryggen. Jeg har min ryg på bordet. Der er helt fugtigt og varmt og indlukket her. Så bliver noget tøj. Nu. Så det blev ikke så mange penge. Det blev ikke kun stå 70 kroner eller så. Så det der blev på stærk og nedsat endnu mere. 14 kroner. Så en kæmpe løbestræk, så jeg købte to af dem, kunne de godt gøre. Jeg kan ikke se noget, fordi mine briller er helt vildt med vand. Så skal vi have foran. Der er sådan helt fugtigt og varmt og sådan noget. Så med min førtidspension er kommet her i morges, så betaler regningerne i morgen. Så laver jeg lige et sats, gemmer lige 3.000 ud af 3.200 eller sådan. Det gør jeg, fordi jeg tager simpelthen på lang tid at spare op, hvis jeg kun sparer 500 kroner op eller sådan. Nej, så skal jeg spare 500 op om måneden, så tager mig et halvt år og spare 3.000 op, så det gider jeg altså ikke at gøre. Så jeg prøver at gøre det samme igen til det sæt på, hvis jeg har 3.300 eller sådan. Så, men det gør jeg så ikke næste år. Jeg skal også have nogle lommepenge og sådan. Jeg skal også ind til København i gang. Jeg skal ikke til København, jeg skal også ud og spise og sådan, men det gør, at min gæld kommer ned, ja. Så der er også en masse ting, som jeg har købt. Jeg skal købe gamercomputer og muligt, men der er så mange ting, jeg kan ikke se, hvordan det skal være til gøre. Men jeg må lige starte med at betale mine regninger i morgen. Jeg må lige starte med at betale regninger, og så få sparet et par tusind op i banken. Så jeg kan ikke se, hvordan det kan lade sig gøre, at jeg skal købe for 50.000 kroner ting. Samtidig jeg skal afdrage gæld og opspare sig. Så bliver nødt til at gøre det lige der. De koster kun 14 kroner. Men jeg må lige tømme min taske. Det er så helt vildt tungt, fordi det er sådan nogle tunge ting, der er ondt i ryggen her. Så vil jeg være nødt til at ordne min taske, fordi jeg har så mange poser og alt muligt. Flaskeposer og sådan noget, de her skal være i min rygsæk. Så jeg altid har to poser, hvis jeg får lyst til at købe noget toiletpapir eller et eller andet med hjem. Køkkenrulle. Så skal jeg ikke gøre hende. Det her er en flaskepose. Så jeg fik købt to agurksalat, jeg nok kan lide. Købes ikke et stort køleskab. Fordi nu er der godt proppet. Jeg skal også ud og lens. Jeg skal også på toilettet og sådan noget. Så jeg kan ikke nå at gøre det her, fordi jeg er nødt til at komme på toilettet også. Fordi jeg drikker så meget hele tiden, så jeg skal ud igen også. Så jeg er jo en ældre mand, så jeg holder mig ikke så godt med, som jeg gjorde da jeg var.
købt de her cola. Jeg har jo fødselsdag i weekenden, så det har ikke noget at gøre med min opsparing og sådan. Altså, nu så dropper min fødselsdag, fordi det er vigtigt, at jeg får sparet nogle penge op nu, end jeg skal ind og drikke en masse penge op. Det kan vi gøre hver weekend. Hver weekend engang. Gang når jeg har penge igen. Jeg kan lige nu skal sætte nogle, de skal fryse. Så skal sætte nogle datoer, jeg kender på. Så jeg ved, hvornår de er kommet i fryseren. Så jeg sætter lige sådan nogle på, altså lang tid, det er jo til læbestegn til mit november måned. Men altså det kan godt være, at jeg ikke lige får det brugt, så det er meget rart at vide, hvornår jeg putter det i fryseren. Så jeg skal have lidt tid, fordi jeg sidder og fumler rundt, jeg skal have fat i saks og sådan noget. Tingene de driller mig, for jeg har også briller, jeg kan ikke se noget. Jeg sidder fedt der rundt med det her. Så det driller mig det hele der. Fordi jeg vil gerne stoppe videoen. Jeg skal på toilettet. Jeg vil sænke og se igennem video. Jeg er træt og sådan noget. Jeg gider ikke med det. Det er gråt og mørkt og sådan noget. Men altså det må jeg lære at leve med. At sådan er det altså hele vinteren. De bor her i Danmark jo. Så man kan sagtens komme væk på det her, så kan man flyve et eller andet sted hen til Australien eller noget andet. Jeg fik aldrig skiftet de briller. Jeg vil godt have de andre briller på, for det er derfor jeg kan se. Jeg kan ikke se, fordi jeg er vant til. Nu skal jeg lige skifte briller med det samme, fordi jeg kan ikke se noget. Det er mine læsebriller, der er her. Altså klokken er snart 12, og jeg har stresset rundt helt manisk lige siden jeg vågner helt smadret jo. Jeg vågner helt smadret og søvnbrugt og i ryggen og så. Så starter jeg at lave video helt manisk. Nu er klokken altså 12, nu gider jeg altså ikke mere nu. Fordi det er også mit liv, der går med det her. Så lige lægger jeg lige der på start hernede. Så er der altså masser af brød. Der ligger noget brød der også. Og der er brød her. Og så har jeg puttet lavpostej. Der ligger noget med den store stykker her. Som alting der ligger dernede. Så skal noget og brint. Skal de lukke døren oven også. De her bukser ind. Og der er vodt her. Det skal også tørres af og sådan noget. Jeg skal også på toilettet og sådan. Så lad os lige få de åndssvage bukser ind. Sko skal på plads og sådan. Og lige luft der er helt sådan fugtigt og indlukket, men lige lad døren være åben nu.
Så lige er mine sko på plads. Min sokker er blevet våde. Alle er godt, så lad os sætte sokker i os. Lad luft ud, for det der er sådan helt fugtigt og indlumsk og sluk her. Så som set, der er færdig for den. Så vil jeg bare en seng nu. Jeg vil senge og se videre på den der cyberpunk. Jeg har set, der er 5 timer. Der var 31 timer. Jeg skulle smide den ud, det der pantmærke sidder her på. Det skulle ikke have været inde, det gjorde så. Så, man fik købt løbestang, masser af løbestang. Købt to agurkeskabat. Så det er super godt. Så tror jeg, jeg har købt noget forkert. Ej, det er gurksalat, men det er så Lidl skulle købe det i Netto. Pickle det. Det er nok ikke det rigtige. Jeg håber ikke, det er sådan noget mærkeligt super gurk.